Nu skal vi høre her. Nu lytter I godt efter. Og nu gør vi det, at jeg vælger, at de skal være 3 og 3 sammen. Så digte du går sammen. Så må I 3 sammen. Så er I 3 går sammen. I 3 eller I 2 går sammen. Jeg hedder Lars Nissen, og jeg er matematiklærer på Randers Skole. Jeg arbejder med aktiv matematik, og jeg prøver på at udvikle læringsrummet, sådan at det kan lade sig gøre, at man kan arbejde med aktiv matematik. Okay, så er I 3 og 3 sammen. Kom herover. Nu skal I høre. Vi tager lige, hvor det er sådan, at vi har jo geometri lige i øjeblikket. Og geometri, det betyder jo, at vi skal have trekanter, firkanter og rektangler, kvadrater, hvis vi har haft det på. Nu gør I det, at I 3 og 3 først. Jeg går meget ind for, at man deler læringsrummet op i flere dele. Jeg arbejder meget med uret, som sætter tiden for, hvor lang de forskellige sessioner i undervisningen skal tage. Så den måde, jeg arbejder på til daglig, det er, at eleverne starter med cirka 20 minutters stille matematik, hvor de sidder og arbejder i deres bog eller noget materiale, som jeg har udleveret til dem. Og der sidder de i klassen. Når så de 20 minutter de er gået, så skifter vi ud, sådan at jeg deler dem i hold. Lige om lidt, når uret ringer, så skal drengene, de skal starte på iPad'en med Elements. Og pigerne, de skal med mig udenfor, hvor vi skal lave noget aktiv matematik. Og den første inddeling på 20 minutter, det er, at eleverne sidder og træner noget matematik på iPads. Lige i øjeblikket har vi i gang i en app, der hedder Sensei Learning, som arbejder med de 4 regningsarter. Og det er en selvkørende aktivitet. Og det med, at det er en selvkørende aktivitet, gør, at jeg har tid og rum til at gå ud med den anden halvdel af gruppen til at lave noget aktiv matematik i cirka kvarter 20 minutter. Der er nogle af de der figuropgaver, hvor der er nogen, der godt kan hjælpe hinanden, for der er nogle af dem, der er rigtig svære. Og jeg ved, at du er kommet langt, er det ikke rigtigt? Så du kan godt hjælpe nogle af de andre. Men husk, Nikolaj, den måde man hjælper på, der må man ikke bare give svaret. Vel, man skal hjælpe, man skal prøve at komme i, hjælpe den anden i gang, uden at give svaret. Ja, nemlig, jeg sætter vedkommende i gang, ja, det er rigtigt. Og aktiv matematik, det kan jo være rigtig mange ting, men jeg har igennem praksis fundet ud af, at det er godt, at man har en mindre gruppe til aktiv matematik. Jeg synes, det er svært at gøre det med en hel klasse ad gangen, for eksempel på de 24 elever, som jeg har i min klasse. Så derfor så er det vigtigt at få delt undervisningen op. Når så de 20 minutter er gået, så er det den anden gruppe, der skal ind og arbejde med træningsopgaver, altså selvkørende aktiviteter på iPad. Og så tager jeg så den anden gruppe med ud og arbejder med aktiv matematik. Du må se, hvad vi er. Hvad bliver det? 23? Er I sikre? Jo, det er rigtigt. 23. Der er flere grunde til det i forhold til det her. Det er, i forhold til at arbejde på den her måde, det er, at børnene har haft mange skift. Det er jo også noget bevægelse i sig selv. Og at det der med, at det faktisk også rent forskningsmæssigt er bevist, at børn i den her aldersgruppe primært kan koncentrere sig om den samme ting i cirka de der 20 minutter, så skal der helst ske noget andet. Det er ikke sådan, at man skal lave noget helt andet. Man kan sagtens lave matematik med det samme emne, men det er sådan set bare aktiviteten, der skal skiftes efter de 20 minutter. Og en af grundene til, at jeg også arbejder lidt med, det er det der med, at det sådan rent mentalt er godt at arbejde med både stillesiddende aktiviteter, men også aktiviteter, som er understøttet af IT og medier, men også at man kommer i gang med at lave noget aktiv matematik, altså simpelthen har noget fagligt indover i forhold til noget bevægelse. Så det er ligesom mine grundteser, og den her måde synes jeg faktisk kan lade sig gøre det på.
eller det kan lade sig gøre på den her måde, fordi at undervisningen bliver sådan meget struktureret af det, og eleverne ved faktisk, hvad de skal. Det vil sige, at jeg faktisk også oplever, at når eleverne kommer til timen, så er de allerede gået i gang, inden jeg kommer ind ad døren, for de ved godt, at de skal i gang med de her sådan 20 minutter, hvor de fordyber sig i stille matematik. Og de er faktisk også gode til at sætte ur selv, så jeg skal egentlig ikke sætte så meget i gang på den måde, men eleverne faktisk er med til at komme i gang. Nej, kvadratet det er den, der er lige stor på alle sider. Hvad kalder I den her? Ja, hvorfor er det rigtigt? Fordi den ikke er lige langt på begge sider. Ja, men der er også noget med de to sider. Hvad skal de være? De her to. Nej, de der to sider. Hvad skal de være? Ja, hvad med de to der er der? Hvad skal de være? Og det gør også, at min rolle, den skifter lidt fra at være formidler til at være vejleder. Og det gør faktisk også, at synes jeg, at der bliver åbnet op for et samtalerum med eleverne, at man faktisk baserer meget af sin undervisning på samtale med eleverne. Og man skal også høre lidt om, hvordan de har det, samtidig med, at man laver noget fagligt. Og det gør også, at jeg faktisk kan komme rundt og komme i øjenhøjde og øjenkontakt med mange af eleverne på den her måde. Og det synes jeg jo er enormt givende. Så alt i alt, så synes jeg jo, at den her måde at arbejde på skærper rigtig mange ting, både i forhold til elevernes læringsrum, men også i forhold til den faglighed, man bringer ind i det som lærer.